down. Der er sindssygt meget lag. Så er der hul igennem mure og væg, og nu render jeg rundt ind i en mur. Hvad fanden sker der? Ej, der sker et eller andet underligt. Det ser fandme fystisk ud. Kan man ikke tage et print screen af det? Det er fandme mystisk. Hvad helvede sker der? Jamen, det er gået totalt i crap. Jamen, jeg kan slet ikke... Jeg kan ikke se, hvor jeg løber henne. Altså... Jamen, så skifter den computer ud. Nu faldt jeg ud i afgrunden. Nu flyder jeg bare nedad. Jamen, jeg løb dernede ved gårdspladsen dernede. Så løb jeg til venstre ind ad en opgang, og så lige pludselig, så kunne den bare ikke mere. Ej, så lad være med at lægge. Det plejer sgu da ikke at skulle lægge herinde i at bevæge. Der er Dance en, der joke. har fået en flue gale i halsen, ja.